En gang havde det værdi at sende et brev. Man gik til fotohandleren for at få fremkaldt film, man gik i banken for at hæve kontanter, og man købte musik på en CD eller film på en DVD. At digitalisere betyder, at en vare eller en proces smelter ned i internettet. Det kræver ikke længere samme arbejdskraft at distribuere og producere. Posthuse, fotohandlere, banker og musikforretninger er alle forsvundet fra gadebilledet. Det er gode eksempler på, at fysiske varer og processer er smeltet ned i internettet. Det betyder jo ikke, at foto og breve og kontanter og musik er forsvundet. Aldrig er der blevet hævet flere penge, foretaget flere transaktioner, taget flere billeder, sendt flere e-mails eller lyttet mere til musik, end det sker i dag. Det sker bare digitalt. Disruption er, når ny teknologi eller nye muligheder flytter vores værdiopfattelse. I gamle dage gik vi i biografen, eller vi så tv på bestemte tidspunkter. I dag streamer vi vores nyheder og vores underholdning. Det har flyttet vores værdiopfattelse af underholdning og nyheder. Det udfordrer forretningsmodellerne i en branche. 3 gode eksempler på brancher, der i de kommende år bliver disruptet af hotellerne, bankerne og detailhandlen. Detailbranchen i dag består af fysiske butikker, hvor vi går hen og handler med vores dankort. De er allerede godt i gang med at blive udfordret af nemlig.com og Coop Online. Fremtidens detailhandel består af platforme, hvor producenterne udbyder deres varer, og hvor vi handler på en app eller på internettet. Og måske bliver det bragt ud til os af en drone. De fysiske butikker forsvinder. Rejsebranchens gamle forretningsmodel indeholdt pakkeløsninger og høj forbrugersikkerhed. Det er blevet udfordret af Hotels.com, Booking.com og Expedia, som har sikret konkurrence og et gennemsigtigt marked. Fremtidens marked kommer til at blive på Airbnb-lignende platform, hvor man ikke kun køber boligleje, men hvor man også køber børnepasning, madudbringning og rengøring. På fremtidens marked bliver private og hoteller 100% konkurrerende. I gamle dage gik vi ned i vores bank. Det var et finansielt supermarked, hvor vi klarede vores lønkonto, vores boliglån og vores forsikring. Det er allerede i gang med at blive digitaliseret af MobilePay eller af kontaktløse dankort, vi bare vipper hen over automaten. I fremtiden vil blockchain-teknologi og artificial intelligence automatisere og digitalisere hele den branche. Det bliver platforme, der konkurrerer mod hinanden om vores penge, og vi bliver uafhængige af bankerne, som vi kender dem i dag. Når virksomheder og brancher bliver disrupted, ændres deres forretningsmodel og rammevilkårene omkring dem. Det er det, vi er eksperter i her på 4IR.dk.